Så er vi tilbage her på scenen i Aalborg. Til en af de ting, som biblioteker handler om, nemlig det, de formidler, litteratur. Og vi har jo en meget, meget lang tradition for at uddele en bogpris. Og det gør vi i samarbejde med Danmarks Folkebiblioteker og så Danmarks Biblioteksforening. Der har været 10 nomineret. Det har været en lang, hård kamp. Det har i hvert fald været mange, der har stemt. Og det er vi rigtig, rigtig glade for. Jeg tænker også, at forfatteren er meget optaget af, at der er nogen dedikerede læsere i vores biblioteksverden, som har været med til at vælge vedkommende. Vi har samarbejdet ikke bare med bibliotekerne, men også med litteratursiden og e-reolen og ordkraft her i Aalborg. Og det har vi været rigtig glade for. Jeg tror ikke, jeg skal sige voldsomt meget mere. Jeg vil give ordet til Barbara Ruholm fra litteratursiden. Så Barbara. God eftermiddag i stuerne. Jeg har fået æren af at holde talen for vinderen af læsernes bogpris. Men først lidt om prisen. Vi har en drøm på bibliotekerne. En drøm om, at folk læser flere bøger. Bøger giver mulighed for fordybelse i en tid med meget overflade og hastighed. Når vi læser, lærer vi vores medmennesker bedre at kende, og nok så vigtigt lærer vi os selv at kende. Læsernes bogpris er vel bogbranchens svar på X-faktor. Det er i hvert fald læserne, der har bestemt, hvem der skal vinde prisen. Det er svært at sammenligne pærer og bananer, kan man indvende, men netop ved at læse både fagbøger, romaner, tegneserier og langdigte, bliver man en mere alsidig læser. Måske møder man noget, man ikke havde regnet med, og får udvidet sin horisont. Det gør man i hvert fald i årets vinderbog. Årets vinderbog er skrevet af indre nødvendighed. Det er en meget personlig bog, som har rørt mig og rigtig mange andre læsere med sine livsnære temaer og sin uforstillede stil. Og hvem vil ikke gerne røres, når de læser? Der er nok af flødeskum og filtre rundt omkring os. På bibliotekerne kan vi godt lide emneord. Vi skal jo blandt andet vide, hvor vi skal placere bøgerne. Årets vinder er blevet tildelt følgende emneord. Så ved jeg ikke, om vi har en trummevivl. Familien, ægteskab, identitet, far-søn-forholdet, mor-søn-forholdet, alkohol, skilsmissebørn, skilsmisse, Stein, Jesper Stein. Tag godt imod Jesper Stein, der har vundet læsernes bogpris for Ramten. Kære Jesper, først og fremmest stort tillykke med prisen. Vi er mange læsere, der kender dig fra din prisbelønnede serie om efterforskeren Axel Steen, som jeg har forbundet dig så meget med, så jeg i flere år troede, du hed Jesper Steen. Nu har du med Rampen siddet på den såkaldte hovedstol og skrevet om din egen familiehistorie, og om hvordan dine forældres smertefulde skilsmisse har trukket spor ind i din tilværelse. Du har skrevet om dine forældres kærlighed og lykke, så brudet mærkes som et jordskælv. Du har skrevet om at være barn af en kvinde i opløsning, der brugte sin teenage-søn som aflastning og det, der var værre. Det er en meget hudløs og ærlig fortælling om det allervigtigste. Rampen ud i livet. Forældre, kærlighed, svigt og misbrug. Rampen er en ekstremt bevægende roman. Det er en af de bøger, der har rørt mig mest sidste år, og jeg håber, der er rigtig mange, der vil læse den og tale om den. Det er der allerede, kan man se på bestsellerlisterne og på denne pris. Og bibliotekerne har en fælles læseklub med Rampen i maj, skulle jeg sige. Jesper, tak for din ærlige og meget imponerende bog. Den må have kostet mange kræfter. Bogen gør virkelig ondt at læse. Det gør stor litteratur ofte. Og jeg tør slet ikke tænke på, hvor ondt den har gjort at skrive. Jeg har lyst til at give dig en krammer, men nu får du ordet i stedet for. Tillykke. Tak for det. Og oh, flot. Tak skal du have. Pokal. Du skal komme med. Ja, kom med mig. Ja. Sådan. Det var godt. Tusind tak. Jeg er meget
glad og beæret, og jeg er stolt over, at så mange mennesker har læst Rampen og er blevet rørt af den. Det har været en fantastisk proces at skrive den. Det har været meget berigende og overraskende, på både en privat og også på, på et kunstnerisk plan. Det er ikke så fint at sige, at det har haft en terapeutisk effekt at skrive en roman. Og det er heller ikke meningen med det, for det er jo ikke en kvalitet for læseren i sig selv, at forfatteren har haft noget terapi, mens han har skrevet. Men her er det altså alligevel på sin plads på en eller anden måde at nævne det, fordi det arbejde med det personlige stof, som, og den samtale, som jeg har haft med så mange mennesker om min arv, om fortiden og om mine forældre, har fået nogle meget tunge sten i mit liv til at falde fra mit hjerte. Den proces har fået mig til at slutte fred med noget, jeg tror mange af os kender, en hien og længsel efter den del af kærligheden, vi ikke fik fra vores forældre. Der, hvor vi ikke følte os set og elsket. I dag ser jeg dem på en mere nuanceret måde. Jeg bilder mig ind, at jeg ser dem, som de var. Jeg ser den kærlighed, de gav på hver deres måde, meget forskellige måde. Det er ikke en undskyldning for deres svigt, men det føles som en berigelse af livet at kunne forsone sig med sin arv og lægge konflikter og svigt bag sig og finde fred og leve med dem. I bogen, i Rampen, er der særligt et kapitel, som rigtig mange mennesker har fremhævet. Det er et kapitel, hvor min far indfører mig i digtlæsningens mystiske kunst. Og på mange måder må man sige, at han fik mig på sporet af at skrive, og den person skylder jeg ham rigtig meget for. Og jeg håber et eller andet sted, at han sidder oppe i himlen i dag og følger med, og med sin helt særlige nasale stemmeføring siger, det er mageløst, Jeppe, det er mageløst. Og jeg skylder også at sige i den sammenhæng her, fordi den arv, jeg har fået med, og det, der har gjort mig i stand til at skrive bogen, det er jo ikke bare litterære stilistiske færdigheder. Jeg tror simpelthen ikke, at jeg var blevet forfatter, uden at have haft den mor, jeg har haft med det komplekse væsen, som jeg har forsøgt at beskrive indefra i romanen. Den mærkelige og svære blanding af kærlighed og svigt og vrede, omsorg og bitterhed. Og det at vokse op i en familie, hvor jeg meget tidligt fornemmede, at det, der blev sagt, altså den officielle historie om, hvordan vi havde det i familien, og den måde, det i virkeligheden var på, det var to helt, helt forskellige ting. Og jeg tror, det går igen i mange menneskers læsning af Rampen, at man gemt i fortællingen fornemmer, at der er en stor kærlighed til begge mine forældre, en stor taknemmelighed over det, de gav, og ikke mindst en forsoning med den smerte, som man uundgåeligt bliver påført, når man er barn af nogle forældre, der ikke er perfekte. De er måske bare mennesker, og de reagerer som mennesker, når deres liv det kendrer for alvor. Jeg føler, at det lykkes mig at genskabe min ungdom fra begyndelsen af 80'erne, og det er jo ret sjovt at få lov til at rejse tilbage til. Skilsmissens mørke og hadefulde og klaustrofobiske rum, som også var en del af den tid, har ikke været super morsomt at besøge. Men altså at genbesøge mine venner, forelskelser, de store følelser og det uudslukkelige livsbegærs tid, piger i partisantørklæder og Sofie i bukser, hjemmebrygget vin i store glasballoner, Svantes viser og sneakers efter festen ved et bål på sindssygehospitalet Strand, David Bowie og Brannerter og nøgenbadning på badebroen i Rigskov, tændte bloklys i mørket på teenageværket, værelset, famlende sex og afgrundsdyb sorg. Jeg har hørt fra mange læsere, siden Rampen udkom i begyndelsen af november. Det har været en ny og overvældende oplevelse for mig, fordi bogen så åbenlyst spejler mange læseres liv og får dem til at reflektere over nogle af de nøgleord, som du selv drog frem her. Forældre, skilsmisse, utroskab, alkoholisme, ungdom, demens eller noget helt andet, som jeg ikke lige var kommet på eller havde forestillet mig, man vil læse i bogen. Det har ikke været min ambition med bogen, altså nødvendigvis at række ud til så mange mennesker. Ambitionen har været at skrive den bedst mulige, den sandeste og reneste roman om mit liv med mine forældre. Men når man som forfatter oplever, at ens bog sætter rigtig meget i gang hos læserne, noget eksistentielt, så tager man det selvfølgelig på sig og søger den dialog.
Og altså, jeg kan ikke udtrykke, hvor meget jeg glæder mig til at fortsætte den dialog med læserne her til maj, og komme ud på landets biblioteker og få lov til at tale med folk, så snart vi kan det igen. Prisen for mig er for mig her også en hædring af lige netop denne her egenskab ved rampen, at den rækker ud efter læseren og beder hende eller ham om at tænke over sit eget liv. Det er vildt at læse, hvad den har gjort ved mange af jer, og det er jeg meget beæret og taknemmelig over. Jeg er også taknemmelig over den hjælp, jeg har fået undervejs. Fra min bror, min kæreste, mine børn, familiemedlemmer, folk, som har hjulpet mig med at redigere og læse bogen, og alle jer, som rejste tilbage til 80'erne og beredvilligt har genbesøgt jeres ungdom sammen med mig og fået revet op i gode og nogle gange smertelige minder. Jeg vil gerne takke mit forlag for den kæmpe store opbakning og Danmarks Biblioteksforening for at stå for prisen og hoste det her glimrende arrangement. Og sidst, men ikke mindst, så vil jeg takke alle jer bibliotekarer for det arbejde, I udfører hver eneste dag, når der ikke er corona. Så gør I det måske også alligevel lidt, men hver eneste dag med at videreformidle litteratur, det har været en fornøjelse at se den opmærksomhed og gejst, I har lagt for dagen i formidlingen af min og mine 9 gode kollegers bøger i forbindelse med afstemningen. Tak til jer alle.